du se i dag? I kan godt se. Vores tredje forfatterforedrag i rækken af forfattere, der gennem anden covid-nedlukning faktisk lige pludselig publicerede bøger, som satte fokus på billedkunsten. Og det var en stor fornøjelse for mig, der sad hjemme i mit arbejdsisolation, lige pludselig at kunne læse Peter Løhr, Jesper Wung-Sung og Rachel Haslund Gjerrild, og fordybe mig i både Hammershøi, Lundby og Christian Zahrtmann. Særligt velkommen i dag selvfølgelig til Peter Løhr. Tak. Og jeg ved fra at Weekendavisen, da Peters roman debut Hulemenneske udkom, at de skrev, at han var en fornøjelse at være i selskab med. Og det håber jeg også, vi vil være. Det vil være i aften, det er jeg sikker på. Peter har faktisk gået sådan lidt i mine fodspor, det ved han nok ikke. Men jeg kan fortælle, at han er uddannet i kunst- og kulturhistorie fra Bergens Universitet, hvor jeg havde et par år også, og Københavns Universitet, og debuterede i Hvedekorn i 2016. Men Hulemenneske er romandebuten og sætter fokus på Johan Thomas Lundby og særligt hans ophold i Italien. Ja. I aften der streamer vi også foredraget. Og jeg håber for jer, der ser med online midt i covid-tiden, at teknikken virker. Vi ved, den er i bedste hænder. Men det er også det, der gør, at vi i stedet for at have mørklagt det hele og have en PowerPoint, der står og ryster, har valgt at køre på en lille skærm i aften, fordi så kan lyset ligesom trænge igennem, ellers så skulle vi skrue ned. Og jeg vil opfordre jer til, jer der er her fysisk, at hvis I er svært ved at følge med i billederne, jeg ved, Peter, han har 66 billeder, han har tænkt sig at vise jer, ud over selvfølgelig vores Johan Thomas Lundby med blegepladsen fra Vogns og Råpower. Så der bliver noget at følge med i på skærmen. Men jeg håber, at vi får en god aften, både her og jer, der ser med i stuerne. Og jeg vil bare gerne sige rigtig hjertelig velkommen til jer også, og tak fordi I kom og trodsede epidemitiden. Så det er dejligt at se jer, og det er dejligt at kunne åbne dørene igen. Værsgo, Peter. Og et lille praktisk ting. Efter 55 minutter er der rødvin, eller hvidvin, eller bobler i skranken. Jeg ved, at Bjarne har tænkt sig at sørge godt for os. Og der er altså også mulighed for at købe romanen, hvis man vil have den med hjem. Værsgo, Peter. Tak. Tak. Jeg har vin i pausen, og vi skal jo meget til Italien i aften, faktisk Rom. Og nu ved jeg ikke, om nogen ser med fra Italien i aften, måske fra det danske institut. Men først, nu er vi her i Randers. Jeg vil først lige med skam sige, at jeg faktisk, det er kun min anden gang i Randers. Ja, undskyld. Til gengæld tænker jeg tit på Randers. Altså udover, at jeg har Randers-handsker på hver morgen i den her kolde tid. Og så også hver gang, jeg ser en hest, tænker på en hest, så tænker jeg på Randers. For den ene gang, jeg har været i Randers, det husker jeg meget tydeligt, at jeg var barn, der skulle mig og min mor rundt og finde den her hest, der var et eller andet sted. Og det var før, man bare lige kunne på mobilen. Så det var mere med krakkort, og hvor er den der hest henne. Og der leder den der hest, og så pludselig så ser vi den, og så er det jo bare sådan et... Nu var jeg lige over at se den lige før, og jeg tænkte, at den ikke var så stor i virkeligheden. For jeg husker den så meget, meget gigantisk, da jeg så den som dreng. Ikke? Men den er virkelig, den er stadig stor, og den er flot. Og så er det meget sjove med Lundby, som faktisk kun har været i Jylland en enkelt lille sommertur, da han var 18 år. Og, ellers, og så var han dernede, da han var mod tysken i krigen sine sidste dage. Og der tog han faktisk dampskibet ind til Randers. Og det sjove med Lundby, og derfor jeg også har lidt sjovt med heste, når jeg beskæftiger mig med ham, det er fordi Lundby, han er virkelig dårlig til at tegne heste. Og det er sådan lidt hvad, jeg synes jo, han er det her naturtalent, og jeg kommer ikke til at snakke kritisk om ham på noget andet tidspunkt i aften, men han kan simpelthen ikke finde ud af det med heste. Men det var også lidt godt for mig, fordi det var det, der gjorde ham menneskelig. Så der var et eller andet, han heller ikke helt kunne finde ud af. Så når jeg sad og skrev ham, så var det meget rart sådan, det skal være nogenlunde perfekt roman, men jeg må også godt have nogle ting, jeg måske ikke helt kan finde ud af. Hvis selv Lundby kan finde ud af at tegne en hest.
For han er jo den her komaler først og fremmest. Og vi skal faktisk se et skrækkeligt eksempel på senere, at han prøver at lave en hest, hvor det går helt galt for ham. Men altså, jeg har været besat af Lundby, siden jeg var dreng. Det er også nødt til at være en besættelse, for jeg har givet beskæftige mig med ham i 5 år. Altså, jeg har brugt meget mere tid sammen med ham, end med min kæreste. Og det må virkelig være en speciel besættelse så. Men det går helt tilbage til, da jeg en juleaften får det her æsel af min far. Og det gør jeg, fordi min far, han har altid gjort det til lidt en sport at købe julegaver så sent som overhovedet muligt. Fordi han gider ikke rende rundt med alle andre. Det skal ligesom, i sidste øjeblik, så er der måske ikke flere tilbage. Og så var det der år, hvor han simpelthen ikke nåede at købe en gave til mig. Og så gik han op i sin, mellem Stein og Rigsalermangen, gik han op i sit lille kunstsamling, og så fandt han så det her æsel til mig. Jeg var 9 år gammel. Og jeg ville helt klart hellere have haft et computerspil dengang. Men jeg fik altså det her æsel. Og det var måske ikke nogen helt dårlig gave nu, hvor jeg så endte med at skrive en roman simpelthen om ham, der har lavet det æsel. For selvom jeg var kun 9 år, så var der et eller andet med det her æsel, som det hedder Æselplader 5 fluer. Der var et eller andet med æsel, der snakkede til mig. Og det er måske lidt for meget at sige, sådan et barn kan tænke sig noget eksistentielt, og man er udfordret i sit liv og psyke og alt det her, som Lundby også var. Men simpelthen, der var en eller anden dialog, der begyndte med mig og det æsel, som jeg ikke havde med de der normale børnetegninger, jeg så. Og det sjove er det med det her æsel også, for nu snakker vi om, at han er naturtalent Lundby. Så heroppe i hjørnet kan man faktisk se, det er hans allerførste radering, han laver som 14-årig. Der kan man se, det er altså spejlvendt i sin naturen. Han har været så utrætet, så han har ikke vidst det med, at det bliver spejlvendt, når det så kommer i tryk. Når det bliver ætset, når pladen ligesom trykkes på papiret. Men altså, det er flot at kunne lave det der som 14-årig. Men så fortsætter Lundby og hans forskellige køer. Og det er fordi, de her køer for mig var ikke bare, de er ikke bare køer, altså det er sindstemninger. Så hvis vi trækker dem op her, hvis I kan se dem, så har vi nærmest en lille en kobande her, som minder lidt om Olsenbanden faktisk, hvor vi har den lidt indebrændte Egon måske, og så spredebassen Benny, og så har vi jo Kjeld, der er den meget ængstlige ko, som ikke tør så meget. Så jeg selvfølgelig også hans malerier, de her landskabsmalerier. Nu sagde jeg, at jeg ikke vil sige noget kritisk, men de her malerier, de sagde mig slet ikke noget som barn. Det forstod jeg intet af. I kender sikkert det her maleri, det er jo gigantisk. Altså ud over klippen her, alt for stor i forhold til, hvad den var i virkeligheden. Så det er jo 2,5 meter gange 2 meter, og hænger inde på Statens Museum for Kunst. Men så blev jeg lidt ældre, og så fik jeg en ny julegave af min far. Nu var det jo pludselig federe at få et for Lundby-ting, end for computerspil. Og det var også nemmere for ham bare at gå op og hente nogle ting, i stedet for at skulle tænke på ud i det der juleræs. Så jeg fik den her bog, der hedder Trolddom og Huletanker, som Lundby har lavet, faktisk i Italien. Og der synes jeg også, der var noget af det, der virkelig snakkede til mig. For eksempel her, hvor han har sit alter ego Sindre, som er en bakketrold. Han vil ikke have, at vi kalder det nisse, men vi kalder det en nisse her i aften. Det hedder Gensyn i mosen, hans bedst inderligt savnede ven. Og jeg synes også, jeg kunne identificere mig med det her med, hvis jeg var røget uklar med nogen i skolen, så kunne jeg også, for eksempel, vi havde, så kunne jeg gå hjem og være sammen med de 13 grandonare, vi havde derhjemme. Og jeg kunne det der med at gå ud i naturen, eller finde trøst hos dyrene, væk fra mennesker, det kunne jeg også godt identificere mig med. Og så var det med kærligheden, hvor Lundby bestemt også havde nogle problemer. Det her, det hedder, hans kærlighed var en gråsten. Og det er jo, altså det er jo sjovt, med den der næse, der ligner ham. Og det er også lidt trist samtidig, at han ikke får lov at favne andet end den her sten. Og så blev jeg gammel nok til faktisk at begynde at læse hans dagbøger. Og Lundby er ikke, udover måske at være den mest belæste danske maler, vi har haft, så er han også den mest skrivende. Og skrev så vanvittigt mange dagbøger. Og han skrev den nærmest som romaner. Altså den her, det er et år af mit liv, er nærmest udgivet
Ikke dengang som en roman, men senere hen, fordi det er også meget litterært. Men for at vi alle sammen skal lære Lundby at kende, og Grundlundby og grundtonen i hele Lundbys måde at skrive på, så har jeg lige et citat her, fra hvor han sidder og ser tilbage på det år, der er gået. Og det er meget, meget lundbysk, hvis I måske efter at have læst op kan forstå, hvad det betyder. Så der skriver han: året er snart omme, og hvad andet kan jeg sige derom, end at det bragte mig kun endnu bitre skuffelser end det foregående. Det drev mig til at klage og jamre, men kunne hverken drive mig til fortvivlelse eller virksomhed. Jeg går nu i seng, og skønt det er noget af det, jeg helst gør, så er du heller ikke med synder i glæde. Til jeg er mere træt om aftenen end om morgenen, vel snarere mindre, til jeg morgen ligger en lange dag for mig som en byrde, og om aftenen ved jeg, for en tid kan glemme ganske alt. Jeg drømmer aldrig, eller dog så sjældent. Jeg sover bare, 10 timer som ingenting, som en sten. Jeg gad vidst, hvad enden skal blive. Jeg er ganske nysgerrig efter at få det at vide. Egen vilje, bestemmelse, kraft, det er ting, jeg kun kender fra en hørensagen. Jeg forekommer selv en genstand, en prop eller sådan noget, der driver på med strømmen. Kommer ikke noget halmstrå i vejen, der kan farten blive lang nok. Jeg er et asen. I momenter kan jeg føle mig glad og endda så lykkelig, når jeg glemmer alt for en af mine yndlingsdrømme. Min indre ro og holdning, nej, det er jeg intet spor. En kop kaffe og en pibe, stærk kaffe og god tobak, er sandelig en af mine største nydelser. Og ærligt talt, kan jeg gerne alle de dage, jeg har tilbage, bort til den første, der måtte ønske dem. Til hvad er der at vente? Hvad kan jeg opleve, der kan gøre mig større glæde end en pibe tobak? Går jeg ikke som i et tøjer, der kun rækker et vist stykke? Jeg gider ikke. Det er mit mundheld. Og det lader til at være solens med. Hvorfor pokker kan den ikke en dag blive rent borte? Det var dog morsomt, og den gider jo ikke anstrenge så meget, at den kan sende så meget som en eneste stråle af de mange, den skal have, igennem tåge og regn, ned til pølen, hvor de lykkelige mennesker været omkring. Åh, så nu skal jeg ærge over den udgydelse, hvad jeg dog besluttede at holde min nye bog fri for. Men hvorfor skulle den blive bedre end de ældre? Lige om larum i en køre, dag ud, dag ind, år efter år, det er et livligt liv, man fører. Dit bæst. Har du ikke ædet, drikke og tag over hovedet, og der til en kasse at snuge i? Så det er Lundby, der jo egentlig er klar til bare at give sit liv bort til den første, der vil ønske det. Men samtidig kan man også sige, at han har stadig så meget humor i det, han skriver, at måske er det ikke helt galt fat alligevel. For der er det der med dagbrugsskrivning, at når Lundby er helt nede, så har han jo slet ikke kræfter til at skrive. Og når han er helt vildt oppe og kører og glad, så gider han slet ikke skrive dagbog. Så det er også derfor, jeg måtte skrive en roman og ikke en biografi om Lundby, for jeg må ligesom prøve at finde de der punkter, som han faktisk ikke kan skrive om. De her ekstremer. Ja. Noget af det, der fylder, nu hedder min roman Hulemennesket, og det er hulen er en figur, der fylder rigtig meget for Lundby. Netop det her mellem at være helt op at køre, helt nede, altså være inde i hulen, ude af hulen. Hele tiden søge den her sandhed, hvor finder jeg ligesom lykken? Finder jeg den ude af hulen blandt andre mennesker, eller finder den inde i hulen hos sig selv? Og Lundby er en stor, altså han er ven af Grundtvig, og elsker Grundtvig, og samtidig elsker han også Kierkegaard, som er lidt en modstander af Grundtvig, må man sige. Så han kæmper både med det her med at finde ligesom Gud og lykken ude blandt folk, ude blandt menigheden, men samtidig som Kierkegaard måske, man skal finde lykken hos sig selv i sin egen hule, ligesom gør sig klar derinde, og så kan man træde ud i verden. Og her er det jo faktisk alter egoet, som stadig er splittet i to. Så Sindre her, der står og ikke tager en selfie, men står ligesom og kalder Lundby ud af hulen og siger put, put, putte, først ud af hulen, så ind i verden. Fordi der er det med Lundby, den der hule, at han er lidt bange for at leve, fordi han har det her ideal om den her helt rene renhed. Vagn Lundby, digteren, har sagt, at Lundby, den gamle, var ligesom ramt af renhed. Det var nærmest en lidelse, han havde. Og det Lundby, der siger mest om den renhed, var måske hans forhold til sin mor. Og her hedder det, han vokser ikke for sæde på sin mors gammel. Så ligesom den der moderlige renhed, det der rene, rene bånd, den vil han gerne have med i hele livet. Men måske var han nødt til faktisk at bryde det her moderlige bånd, for at overhovedet eksistere uden for hendes skød. Ja. Så Lundbys dagbøger er så detaljeret, så en psykiater i Ostenfeld i 30'erne har kunne skrive en af de første doktordisputater om bipolaritet, maniodepressiv lidelse, på baggrund af de bøger. Altså så detaljeret er de dagbøger. Så det, hvis I kan se det her, så har vi ligesom kurven over hans liv.
Og i virkeligheden, nu sagde jeg det her med, at han ikke skriver alt i dagbøgerne, at i virkeligheden nogle meget, meget værre op- og nedture, han har, og meget hyppigere. Men helt derhen kan vi se i Italien, hvor vi kommer til, hvor der er et kæmpe dyk. Ja. Så det er min Lundby, og ham har jeg haft med mig, siden jeg var 9 år. Men faktisk, også for at tale, nu er vi jo i guldaldersalen her, altså Lundby er også, der er mange andre end mig, der har et ret nært forhold til ham. Blandt andet gennem K. Lunds fabler. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har været så heldig og uheldig at få dem læst op som barn. Men det er lidt hårdere at koste, hvad det serverer for sine egne børn i dag. Blandt andet den her, den dræbte and, som jo har de her legendariske sidste ord. Men moderløse var de arme små. O, har du en moder, der skøn dig på. Ja, det er lidt hård kost. Men siden 1840'erne, hvor den blev udgivet, har jeg tror faktisk også, man har skulle læse den i skolen helt op til 50'erne, K. Lunds fabler. Det er sådan meget kendt i de illustrationer, han lavede til K. Lunds digte. Og så er det sjovt, hvordan guldalderen, det er jo det, jeg virkelig har siddet og nørdet med, hvordan det påvirker os den dag i dag, men ikke bare i Danmark. Men faktisk har jeg den her teori om, at Lundby har indvirket på, hvordan 1,4 milliarder kinesere lever den dag i dag. Jeg taler jo Lundby helt op, ikke? Fordi jeg er jo besat af ham. Men det er jo Lundby, der laver den illustration af en lille pige med svovlstikker, som bliver sendt til H.C. Andersen, ham der laver almanakken dengang, den her årlige årbog, hvor man gerne vil have nogle digte med i en ny eventyr. Og så siger han til H.C. Andersen, at man ikke kan skrive et eventyr til det her. Den her pige med svovlstikkerne, og det kunne han jo godt. Og det endte jo med at blive formand Maves yndlingseventyr, som han jo sad, han har fortalt, hvad han sad og tugede over det her utroligt antikapitalistiske eventyr, som han kaldte det. Og det gjorde så, at alle senere også skulle læse mange andre H.C. Andersen eventyr. Så selvom det egentlig har sådan en meget religiøs note, eventyr, så er det blevet sådan en sjov fundament i hele det kommunistiske styre, som måske vi stadig kan sige eksisterer i dag. Så det er sjovt, hvordan de der linjer faktisk bevæger sig rundt os, også ud af Danmark. Og så næsten kommer vi ikke udenom. Selvom vi prøver at fortrænge måske lidt af alt det julede lige nu, som det er, når juletræerne ryger ud. Men det er faktisk den allerførste julenisse, som er eksisteret. Og det er Lundby, der opfinder den til en julefest i Rom i 1845. Indtil det her nissen, ja, man har haft gårdboen og nissen, men man har aldrig koblet det til julen. Og det er det, der sker her. Altså faktisk Konstantin Hansen 2 år forinden laver nogle orange figurer, de måske kalder nisser, men altså det er jo den her med den røde hue som, og grødspisende, som vi kender som nissen den dag i dag. Og de her sjove paradokser, hvordan den danske nisse blev lavet i Rom. H.C. Andersen i Danmark er født og skrevet i Rom. Og endnu værre, eller endnu vildere, så er Nødebo Præstegård skrevet i en flodpram på Nilen. Så det der med, at man kommer væk fra sit land, og så svulmer det her nationale op i sig. Så mange også af de traditioner, vi har, faktisk sket på afstand af Danmark. Det synes jeg er meget sjovt. Så er der jo det med guldalderen. Og nu kan I se alt guldet herinde i salen, og fra rammerne og motiverne. Men faktisk var guldalderen jo ikke særlig gylden. Og det her er lidt falsk. Det er, Lundby kalder også selv det her, et sjællandsk landskab, ren komposition. Fordi der er med, det med Danmark og guldalderen, at man i virkeligheden har mistet flåden. Man har faktisk skovet næsten hele landet. Der er næsten ingen træer tilbage i skove i Danmark. 2%, og det mister man jo så, de er brugt til flåden. Man har gået statsbankerot, man har mistet Norge. Og så er det ligesom, hvad er det for det Danmark, der engang er mest plantager, altså bøgetræ som plantager, man skal bruge til at bygge. Der er kun de her meget vindblæste egetræer tilbage. Og den her sjove anekdote om, hvordan der var nogen fra militæret eller staten, der gik ind og spurgte om, vi vil gerne have en ny flåde på et tidspunkt. Og så sagde de, I kan da godt begynde at plante de der egetræer, og så kan I i 1950 måske have tømmer klar til den. Så altså 150 år senere for et egetræ for at få de lange planker, det tager jo fantastisk lang tid. Men det, der er sjovt, det er, at det her for mig, og nu er jeg måske også lidt fedtet ind i alt det her guldaldermaleri. Men for mig er billedet af Danmark ikke de her plantager, grantræsplantager, bøgetræsplantager, men det er mere det her lidt svungne, barkede landskab med sådan lidt tilfældig bøgeskov og vindblæste træer og de gamle kæmpehøje. Og det sjove er, at man faktisk inden for forårsbotanikken
taler om, at det er guldaldermalerne, og især Lundby, der har gjort, at man ligesom valgte at gøre det danske landskab til det, der er i dag. Hvad er det, vi gerne vil have af det danske landskab? Og det er også helt tilbage til dengang, fordi bønderne rask væk pløjede bare over alle de her kæmpe høje. De skulle bare have brug landet, ikke, til at dyrke noget. Og så ville Lundby ligesom have bunden til at elske dem, så de ikke pløjede dem over. Det lykkedes ikke helt, men her senere hen, når det lykkedes, at det er, når vi skal tænke et dansk landskab, så er det mere det her, vi tænker. Og det er også siden, som man faktisk har plantet noget, og man har valgt at frede, for eksempel vindblæste gamle egetræer og skove. Så det er Lundbys fortjeneste. Så han faktisk også, Lundby, kommet ind her i det første monument over en menig soldat, som man har skabt i verdenshistorien. Hvor Bissens skulptur, der står i Fredericia, den tabrede soldat, er den bygget over Lundbys ansigt. Og det er lidt sjovt det her med det, fra den her følsomme komaler med det svære sind, og så til den her soldat. Og der er det her store mysterie omkring Lundbys død, som mange af jer nok allerede kender. Fordi han skriver i sin dagbog som det allersidste, om en vildsom kugle, prik, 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 vil den bringe et hjerte til ro, der lider af smertelig og sorg. Og så præcis 11 dage senere dør han ved et vådeskud, altså ved en vildsom kugle. Så det er selvfølgelig ren romanstof. Og han laver selv den her tegning fra 1848 med skæbnegudinden, der det er 1848, han dør, hvad ligesom det skal føre til. Og det er, der er meget mystik omkring det dødsfald, og man har også spekuleret meget i, om det var selvmord. Men det vender vi tilbage til. Men det for mig, det er romanstof, det der sker med den død der, og det her nationalikon, der dør ved et geværpyramidevæld, der næsten så den ikke kan. Men for at jeg ville skrive romanen, så skulle jeg ligesom også være anfægtet personligt. Og jeg blev anfægtet af det her med, at Lundby melder sig i krigen. Altså den her følsomme komaler, ham der har lavet det her søde æsel, plade 5 fluer, hvordan kunne han finde på ultimativt at skulle slå nogen ihjel? Og ville jeg så også selv kunne finde på at melde mig i krigen og slå nogen ihjel? Så ligesom det, der har drevet mig frem og ligesom prøvet at løse den her gåde omkring, hvad gjorde ham til soldat? Og det er der i min bog, at vi er primært, at min teori er lidt, at der sker noget med Lundby, da han dør i 1848, men da han i 1845 tager til Rom, der sker noget med ham dernede, som måske bevirker, at han melder sig til krigen 2 år senere. Så det er Rom, vi skal til nu, for at dykke lidt ned i, hvad det er, der sker med ham dernede. Og det er sjovt, den her tegning, han laver med Danmark, med lærken, men også med de vindblæste træer. Altså Danmark, det nationale, han er en del af professor Højen, den første docent i kunsthistorie, ligesom nationalromantisk bevægelse. Men selvfølgelig skal han også på den her grand tour til Italien for at prøve at blive en endnu større kunstner. Og det er sjovt for mig, når jeg skrev bogen, det lyder lidt åndssvagt, men jeg har brugt 2 år på at prøve at forstå, hvad det egentlig er, der sker på det her billede. Både hele den historiske kontekst, men også hvor er det Lundby er, når han rider. Når han ikke rider, men han tager ned sammen med Sindre til Italien. Hvad er det, der sker der? Og også, når jeg så skulle skrive det, så er det også vigtigt for mig, at hele tiden huske på, at Lundby og dem var virkelige mennesker. Ligesom vi er virkelige mennesker. Og det er måske bare mig, men jeg har det her lidt dumme med, at det, der foregik tilbage i gamle dage, det er sådan lidt i sort-hvid, og det er fint nok, at vi fortæller om, at de har levet ligesom os, alt det der. Men det var ikke helt ligesom, vi lever i dag. Det var ikke helt lige så ægte. Så der kan jeg ligesom sidde med sådan en følelse af, at det hele er lidt i sort-hvid og lidt grumset dengang. Så jeg var nødt til hele tiden at huske på, det var fuldkommen ligesom ret meget, 99% ligesom vi lever i dag. Og der inde på mit kontor, hvor jeg sidder oven på Klunkehjemmet inde i København, der havde jeg så de her 2 billeder hængende. Og det ene er Lundbys gode ven P.C. Skovgaard, illustreret som et svin. Og det siger lidt om, hvor meget sjov de havde. Altså, de var de her store kunstnere, de blev. De var også bare nogle unge fyre, der virkelig lavede sjov med hinanden. Og så har jeg noget, der måske ikke virker lige så sjovt, men så har jeg en tangbunke. En tangbunke, altså en bunke tang. Det er fra en store kystbillede, det her, hvor det er zoomet ind, så tangen er her. Og det der med, at de også bare har haft nogle virkelig dårlige dage, har haft det hårdt og prøvet at hjælpe hinanden. Og det her, det er et eksempel på, at Skovgaard, der sidder henne bag masken, han var så træt af at høre på Lundby, der ikke kunne finde ud af at få malet det maleri færdigt. Det var alt for stort maleri.
Og så sagde han til ham, nu går du hen og maler den der tankbunke på 5 minutter. Og det gjorde Lundby så. Så man kan faktisk se, at de her strøg er utrolig hurtige. Men det der med, at de også bare har været nogle unge mennesker, der prøvede at hjælpe hinanden og haft deres kriser. Og når vi umiddelbart går ind og ser guldaldermalerier, tænker man måske ikke så meget på alle de kampe, der har været bag de her smukke, smukke malerier. Ja. Så Lundby, han er på vej ned på sin grand tour og for at blive den her store kunstner. Men, og han har rejst ned på kongens stipendie, men måske er han også bare på flugt for det liv, han har derhjemme. Fordi han er faktisk flygtet fra 2 mislykkede frierier. Og hvis I ser den her skitsebog, han har under armen, så er det et meget, meget mærkeligt langt format på en skitsebog. Og den skitsebog har han alene, fordi den har tilhørt familien til den kvinde, Louise Nergård, han var forelsket i gennem så mange år. Og det her er faktisk hans families kasserede regnskabsbog. Så når vi nu kigger ind i de her, han har lavet, så kan I stadig se linjerne her, hvor der skulle stå tal og tabeller for husholdning, køb af mælk og ost, hvad ved jeg. Og så er det sjovt, hvordan han, altså nogle af hans fineste tegninger, jeg synes, de er så fine, dem her, fordi det format har ligesom også udfordret ham som kunstner. Men så vild var han med hende her, Louise Nergård. Og det er der, hvor, nu kommer måske lidt ud af billedet her fra streamen derhjemme, men det er her, hvor vi har altså Lundby, der er jo så forelsket hende her, Louise Nergård, gennem så mange år. Og så endelig tager han sig sammen til fri til hende. Og nu det her blegepladsen ved Vognserup. Og han sidder ude ved blegepladsen ved Vedbygård. Men det er vigtigt at vide, at den her blegeplads, han laver på det her billede, altså han har måske faktisk ikke følelsesmæssigt haft kræfter til at lave det fra Vedbygård. Så der er lavet så meget i det her linned, der ligger til blegning. Fordi det er der, han sidder ude og ligesom står op en morgen, og der er stadig fugtig græs, og han siger, at det funkler som diamanter. Og så sidder han og venter på, at hun kommer over pladsen, og så vil han spørge hende. Og så sidder han der meget, meget nervøs og ryger virkelig meget på den der pibe, vi har også hørt om før, og prøver at samle sig mod. Og så nu må han bare overlade alt til sin stemning. Og så hører han, så hun kommer over pladsen, over stenene, og så er det så ikke hende. Så er det netop bare pigen, der skal ud og lægge linned til blegning på blegepladsen. Og det tager han som et tegn på, at han alligevel ikke skulle fri til hende, og så får han det aldrig gjort. Så det er en trist historie, men det er også meget Lundby-agtigt, ligesom at så gøre det til det her mytologi omkring, om så skulle det slet ikke være dem. Og lidt ulykkelig krølle på det, mange år efter Lundby er død, så spørger Carl Madsen, der skrev den første biografi om Lundby, Louise Nergård, om hvad er det her med Lundby, og hvad så hvis han havde spurgt dig den dag, og hun havde selvfølgelig sagt ja til ham. Så det er trist. Men det er desværre ikke det eneste trist, der kommer i hans liv. Nå, men nu tager vi nogle billeder her. Nu rejser han ned over Alperne, og nissen følger med, kan man se, nu i farver. Og her en flot akvarel af jomfruen i Østrig. Og så ned til Kampagnen. Han sejler fra Marseille til Italien, kommer det i den romerske Kampagne. Det her nærmest ikke hedelandskab, men han siger selv nærmest, at den jyske hede bare i Italien, uden for Rom. Og der rejser han ned med diligencen, og han, altså udover han på båden har ligget den her kahyt, og han fortæller sig, hvordan de ligger i, ja undskyld, men lort og bræk, altså det er helt forfærdeligt. Og han er så snavset, og så skal han også rejse med de her diligencen, de skal sidde så tæt, og ingen gider snakke med ham, fordi ingen forstår den mug af, hvad han siger. Og han er så ensom, så det er så godt, at han skal ned til sin gamle hjerteven Jerica, som har været i Rom i 7 år på det her tidspunkt. Og når bare de bliver genforenet, han flytter ind hos sin gamle hjerteven, så er alt godt. Men så sker der det, at jeg er kav, fordi det er i juli, at han rejste ud af Rom, som er alt for varm. Altså en stejende bageovn, så han har rejst ud i bjergene for at kunne leve og arbejde, fordi der er køligere derude. Men Lundby flytter ind i Jerichaus atelier. Så det her er meget sjovt, hvordan at det her er ligesom en... Jerica er blevet meget, meget berømt på en skulptur, Hercules og Hebe på det tidspunkt. Sådan et hit, han har lavet, hvor alle strømmer hen til Gibson for at se den. Og nu er han i gang med Panderjæren, som mange af jer nok kender. Og det er netop det her, så langt han er med Panderjæren på det tidspunkt. Men det her, det er Lundby, der er helt alene, der i atelieret, går ind og ser Panderjæren, og så ligesom forestiller sig, hvordan Jericho ser ud. Så der ligger sådan meget savn i den her, ligesom han vil gerne prøve at tegne sin ven frem.
Og så selvfølgelig laver han den her op fra Villa Borghese-parken, hvor ham og Sindre bare går rundt alene og slubrer vand fra fontænen. Så han er meget alene. Men så næste dag, altså så står solen op, farverne vågner, og Lundby bliver faktisk helt euforisk over, hvordan der er i Rom, og hele det liv, der er der. Og nu er det her lidt en snydetegning. Hvis nogen af jer kender Rom, vil I vide, at det her faktisk er en solnedgang over Peterskirken, set op fra Villa Borghese. Men det er også for lidt at snyde, for de her folk står og kigger ned på det her Rom, og alt det liv, der er der. Og igen det der med, når jeg ser det danske landskab, ser det gennem Lundbys prisme og malerier. Men også, når jeg rejser til Rom, altså jeg ved ikke, om jeg er helt tosset, men så ser jeg altså også alle de her, nu har vi et billede derovre, af Sonne, tror jeg det er, der beskriver det romerske gadeliv. Altså det er ligesom, jeg ser også alle de der guldaldermalerier, når jeg rejser til Rom. Det kan jeg simpelthen ikke lade være med. Men for at give et eksempel, altså så er det jo det her, ikke? Det er jo det her leben, der er i Italien, hvor at man ammer, mens man drikker vin, og der bliver danset tarantella, og nogle andre, der er på vej til en anden fest, og selvfølgelig Madonna-ikoner over det hele. Og det, altså det, er, spredt, det er nu det, den her euforiske Benny-energi, hvis vi kan fortælle det, som Lundby er i. Det er den her eufori. Og han bliver selvfølgelig helt vildt glad, da han finder ud af, at Forum Romanum dengang bliver kaldt Komarken. Altså ligesom verdens centrum af Komarken. Lundby skal jo virkelig prøve hele tiden at tale sig selv op. Det her med, at han laver køer og landskabsmaleriet, er noget af det laveste, du overhovedet kan lave dengang. Altså vi har det historiske maleri, det religiøse maleri, øverst oppe. Og så har vi portrætmaleriet, og så har vi de her landskabsmalerier. Og så det, vi så før, Kostal, det er sådan helt nede, ikke? Altså kongen var sådan helt seriøst, da det blev købt til hans samling. Men han var ikke sikker på, at han var lidt hængende, fordi det simpelthen, om det skulle stinke af den der stald. Det var han simpelthen lidt i tvivl om han måtte holde sig for næsen. Men så er der al den kunst, han overstrømmer sig i Lundby. Men så er der selvfølgelig også romerinderne. Og så er der det her sjove, som jeg har siddet og funderet over, hvorfor Lundby venter med over en uge med at tage ud til Jericho i bjergene. For han har nærmest heller ikke nogen penge tilbage. Han har brugt første ration af stipendiet. Men så er der hende her frugtpigen, der hen i Viamagutta, hvor han bor, sælger ferskner blandt andet, hans ferskenpige, men alle mulige frugter. Og han bliver dybt forelsket i hende med det samme. Altså Lundby er også den der romantiker, der bare, han skriver selv bare en kvindsler, håret om i nakken, at han er solgt for livet. Altså det er sådan, det er alt for meget, alt for ungt, men det er også meget sjovt. Men det i min roman er så blevet til, at han simpelthen, og sådan må det også have været, at han har måttet rende rundt måske i kirken og bede en bøn til, ligesom, åh, Johan Thomas, nu må du tage dig sammen og gå hen til hende der, frugtsælgeren, og købe noget af hende. Nu bliver du simpelthen nødt til at tage dig sammen og gå nu hen. Og han ender så også med at gå derhen. Og det er sjovt, at han så først begynder at købe alle, altså købe frugterne, så handler det om at købe så meget som muligt. Fordi han ligesom skal have det der moment til at vare så lang tid som muligt. Så han bruger nærmest alle sine penge på frugt. Og det viser sig at være helt genialt, fordi så har han så meget, så selvom det er i gaden, hvor han bor, så kan han ikke selv slæbe det hjem. Så hun spørger, om hun ikke må tage det fragte hjem til ham efter siestdagen. Og det må hun selvfølgelig gerne, så det er sådan en anledning til, at hun kan komme hjem med, måske de kan lære hinanden bedre at kende. Så der sidder Lundby derhjemme i det lille atelier, han har fået lov at låne hos Jericho. Og så lægger han selvfølgelig alle sine tegninger frem. Fordi Lundby er meget der. Måske hans slidte støvler, hans slidte tøj. Altså, det er jo stadig blevet vasket. Det kan han ikke rigtig vinde den her kvinde på. Men måske gennem kunsten kan han vinde hendes hjerte. Så han ligger frem på bordet og ændrer jo hele tiden på det. Fordi, hvad er nu det bedste at vise hende? Og hun kommer så ind. Altså, han sidder meget den her nervøse Benny-energi nu, ikke? Nu har han meget, meget, eller Kjell-energi, undskyld. Og hun kommer så ind og giver ham frugten, og han er selvfølgelig meget, meget nervøs, men så pludselig spørger hun, om han også må vaske hans tøj, for hun er også en vaskepige. Og det må han gerne. Hun bare kunne vaske hans rene tøj. Så han går simpelthen over og bare tager det tøj, han ikke har fået brugt, og prøver at krølle lidt sammen, så det virker snavset. Vi selvfølgelig alt det her tøj, han har rejst ned gennem alberne med, og alle de her andre snavsede med passagerer. Altså, det kan han jo ikke give til hende. Så det er det rene tøj.
Men så spørger hun også lidt frækt, om hun også må vaske hans malkekittel, fordi han rejser ned i den her malkekittel, som stadig lugter en dejlig dansk kostald. Og den her dejlige, trygge lugt. Og hans mor har lavet de her silkekrabbånd, han kantede ærmerne med. Og han går ligesom med på, at hun gerne må vaske den. Og hun tager netop ikke højde for de her krabrøde silkebånd, så netop med at blive lyserød. Og det er altså en sand historie, at han går rundt i den her så lyserøde malkekittel i hele sin tid i Italien. Men det kan han nogle dage godt synes, det er meget sådan frist. Men så tager han ligesom afsted endelig, for han har heller ikke flere penge. Han har brugt alle penge nu på at få vasket tøj og på frugt. Så jeg ved ikke, hvis han havde haft utrolig mange penge, han måske bare blevet ved med at være og få roser hen hver dag for at bringe nye ferskner. Yes. Det, der er sjovt ved den her tegning, at den er først lavet, det er, at Lundby er på vej op til Civitella, hvor Jerichau og maleren Læsø holder til. Og det sjove, at den eneste grund til, Lundby her ikke rejser med sin nisse, eller er sin cindrenisse, det er, fordi det her er en erindringstegning, han laver 2 år senere, da han er kommet hjem. Og Lundby har selvfølgelig været utrolig sød og naiv. Jeg husker det fra mig selv, da jeg første gang var i Rom og i Syden og sådan. Altså alle tiggerne, der kommer hen, selvfølgelig får de penge, og alt, hvad de vil sælge til en, det køber man da, og alle vil jo bare en det bedste. Og sådan har Lundby det også i starten, men altså her det sidste med æseldriveren, føreren, og han har lavet den her tegning, det er meget småt, men man kan se, han ser simpelthen der fører, der sparker sit dyr, det kan han simpelthen ikke klare. Så da han nu bliver trukket, nu har han ikke føreren med her, op med den her modbydelige æselfører, så føler han sig selvfølgelig utrolig alene igen. Men igen, det er godt, han skal op og genforenes med Jerichau, sin hjerteven. Og han rejser med Jerichaus breve. Der er jo bare det, at han bliver også mere og mere nervøs, når man rejser op til den her bjergby, fordi det er jo faktisk 7 år siden, de har mødt hinanden. Ja, de var hjertevenner hjemme i København. Men måske der er sket noget i mellemtiden. Måske ikke kun Lundby har ændret sig, men Jerichau måske også ændret sig. Fra at være den her lidt rødnæsede grønskolding, til at blive den her store kunstner. Her er malet af hans senere kone, Bagmann. Så ligesom der er måske sket noget i det her spænd. Måske kan de ikke længere finde ud af det sammen. Det, der er sjovt med, at de har været så gode venner i København, er lidt specielt, fordi de har 2 meget forskellige energier, hvis man kan sige det sådan. Altså Jerichau, han er meget, meget sømandsagtig og temperamentsfuld. Og han er typen, der fortæller folk om ham, at han kunne sidde og kede sig en aften, og så kunne han løbe ud i gaden for at finde et skænderi eller et slagsmål. Han ville bare op og slås med nogen. Og så apropos det her med julegaver, så var han også den her meget, meget stor mand, udadtil, lille mand, indadtil. For han var faktisk typen, der gav gaverne, som ellers var til hans børn. Den gav han juleaften bare til nogle fattige børn på gaden. Og det er jo sødt for dem, de fattige børn på gaden, men ikke for de børn derhjemme, der skulle have haft gaverne. Så Lundby kommer op, og Lundby har så den her genforeningsgave med. Han rejser med en akvarel af Røsnes, Refsnes ved Kalundborg. Og det viser sig at være det værst tænkelige, han overhovedet kan tage med som genforeningsgave. Fordi Lundby er knap nok ankommet, så begynder de at drille ham med, hvor dansk han er. Alt det der danske, danske, danske. Og kalder ham ultranationalist. Og det går så vidt. Og det er ikke noget, jeg bare finder på i romanen. Men de går så vidt til at skrive med kul på væggen i den her by alle de dårlige ting om Danmark. Så står de og skriver det, så hele byen kan se det. Og det er ikke noget, Lundby selv snakker om, måske af gode grunde. Og måske har vi kun den her tegning til at forklare, hvad det egentlig var, der skete der. For jeg synes, den her, altså det er lidt som om, det er en tyr, man gænder rundt i gaden, synes jeg. Men det er altså et yver der, og den her hat ligner utrolig meget Lundbys egen hat. Faktisk fra før tidligere tegning. Så måske er det her et selvportræt af Lundby, der bliver genrundt i byen.
Og de, altså, de prøver at lave de her i runder ligesom mellem, de deler gavlen op i to mellem Danmark og Italien, og så konkurrerer de først på natur. Og der, når Lundby tegner, så siger de, altså det kan han godt glemme at tegne de der landskaber, alt det, fordi der er jo ikke mere, altså alt er jo kultur i Danmark. Der er jo ikke noget, der bare er opstået af sig selv. Alt er ligesom blevet dyrket frem i forhold til den vilde italienske natur. Og det går endnu mere galt, at Lundby så laver en ko. Det der åndløse bæst, som jeg kan kalde, det hører hjemme i kulturrunden, hvis det hører i nogen steder. Og der spår det heller ikke mange chancer. Og man må også sige, så konkurrerer de på arkitektur på et tidspunkt. Og der er også der, så siger de, at deres konklusion er, at hvis du bare placerer en romersk ruin midt i København, så vil kongen straks flytte ind i den og ligesom kalde det Danmarks centrum. Og sådan er det lidt, må jeg indrømme, når man går rundt i Rom, så ser man de her bygninger, som der er så mange flotte bygninger og fontæner, og man tænker, altså hvis det her stod hjemme i København, ville man jo kende det, selvom her der står det bare nede i for enden af en gyde nærmest. Men det går altså helt galt, det her opgør mellem med Jerik og Læsø, der driller ham. Og de vil jo gerne have det her nationale ud af ham, det her højenske papegøjevæsen, som de kalder det. Fordi det er ligesom den her kunsthistoriker, professor Højen, de gerne vil have ham væk fra, så han kan begynde at dyrke den her internationale kunst. Så det er meget Egon, den indebrændte nu Lundby er. Og han skriver ikke dagbog herudefra. Så slemt har han det, men han laver jo de her portrætter af bjerglandskaberne ved Civitella. Og der synes jeg, det er påfaldende. Altså, det er juli, og det er afsveden græsset. Men det her kan jeg ikke se som andet end sindbilleder på, hvordan han har det på det tidspunkt. Hvor det hele er afsvedet, og det er mennesketomt. Det er ligesom færdig med mennesker. Så kommer de tilbage til Rom sammen. Og igen, jeg har ikke så meget, fordi han skriver ikke så meget dagbog på det her tidspunkt. Måske vil han ikke have det så godt. Men i hvert fald ved vi, at Jerik har givet ham den her følelsesgave. Et maleri. Jerik har lavet ellers skulpturer. Men han laver den her underlige gamle mand, som måske er... Altså jeg tænker, måske er det en blind mand, og måske er det Homer eller Odin, for selvfølgelig driller de ham også med Grundtvig, alt det her, den her mytologi, som national mytologi, man dyrker, og især Grundtvig, der jo mener ikke gudenåen, men susåen af paradisfloden i virkeligheden, og danskerne var jo, altså lyset kom fra Norden, sagde grækerne, og danskerne var kristne før kristendommen. Alle de her helt skøre ting, men så måske der er en mening med. Og så ved vi, hvor meget de driller ham med Rosa, og faktisk smider hende ud af huset. Nu skal hun stoppe med at komme med den her dårlige frugt. Og i min bog er det blevet til, at de på Café Greco, for han forærede det her maleri, måske som sådan en underlig, lidt for forsoningsgave, at måske er det fint, hvis det med Odin, og det har jeg da også selv dyrket en gang, vil jeg ikke have tænkt. Og så det her med Rosa, og så også, at han trods alt får skrevet i dagbogen, hvordan de har de her vanvittige skænderier, og blandt andet, hvordan et ord som hængende hører den anden som hævnende, og det eskalerer sådan helt op til, de aldrig mere kan snakke med hinanden. I min roman bliver det til, at de er på Greco, for han forærer det her maleri, men så er der også den her gave, der venter hjemme på atelieret. Og der sker det, at de kaster lagen over hovedet på Lundby, og så fører de ham rundt i atelierne, og det sidste ligger han inde på sit eget modelbord, som også er hans seng, og så hører han døren blive lukket bag sig, og så er der så pludselig en, der begynder at kysse hans tær. Han kan ikke se noget der bag lanet, der er strammet om hans øjne. Men så kommer øjnene så fri, og så ser han jo, så er det Rosa, der står foran ham, kun iklædt hans malkekittel. Så de prøver ligesom, de spærer ham inde med Rosa, og det er jo modbydeligt i forhold til, hvor man ved, hvor kysk og sådan, hvor svært Lundby har det med kvinder. Men jeg må også sige, at der er også sådan lidt med, at de gerne må presse ham lidt, Lundby. Altså det her med, at han kun kan indlede et forhold med en frugtpige ved at købe hendes frugt, eller få hende til at vaske sit tøj. Måske han er nødt til lige at blive presset lidt ud i elementerne, hvis vi kan sige det sådan. Men altså, det går helt galt. Og jeg må hente en ko ind her uden for kategori. Den her brølende ko, hvis vi ser den her. Det er ligesom den stemning, vi er i på det her tidspunkt. Og det er her, hvor vi nu vil gå til pause med, at vi kommer ind i en lang fase, hvor Lundby slet ikke fortæller noget om, hvad der sker i hans liv dernede.
Og han snakkede om den her kasse, han havde at snuge i, trods alt derhjemme. Hvorfor skulle han så klage? Men jeg har en knap nok en kasse at snuge i, for han har jo tvunget til at bo stadig sammen med Jericho. Og sådan liste sig ud om natten, når de ikke hører det. Fordi han har ikke penge til at flytte andet sted hen. Han venter på en anden ration fra kongen. Og så noget af det eneste, vi hører er, og det synes jeg er så ensomt, det er, hvordan han går rundt heroppe i Villa Borghese, møder han ind hver dag klokken 4, for at se de her borghesiske duer, han kalder dem. Nogle faktisk ikke særlig kønne engelske piger, som hver dag skal op i Galleri Borghese for at tegne der. Og så står han ligesom og prøver der og se dem hver dag, og følger lidt efter dem og prøver at høre det her, som han så kalder nordisk sprog, engelsk. Så det er så ensom, han er. Den eneste kontakt med mennesker er simpelthen at stå og lytte til de her borghesiske duer. Så det er nu, vi skal. Nu er vi jo i Rom, og måske have noget vin, og så efter pausen må vi se, på måske gå ned i nogle af de malerier, han laver på det her tidspunkt, for han bliver trods alt ved med at male, når han kan det. Så det er pause. Bare andre gange.
Det er det. Ja. Ja. Og jeg havde bare været tilflyttet, så kunne jeg også have hørt det. Men jeg prøver mit bedste. Ja, det er godt. Du kan ikke gøre mere. Jeg er sikker på, at det er meget der, som sagt. Ja, det er godt. Jeg ved ikke, om vi er i gang. Yes. Så det her maleri af P.C. Skovgaard, som er malet små 20 år efter Lundby er død, er sådan et meget særligt maleri for mig. Fordi, udover det er Lundbys gode ven, der maler det, så er der også den her forfærdelige historie, forfærdelig triste historie, at her er det Skovgaard, med Georgia Skov, sin kone og deres to børn, også de senere kunstnere, som altså de her børn kunne have været Lundbys børn. Og det der er lidt specielt, for jeg har besluttet for at skrive den her bog, og den skal foregå i Rom. Og jeg er nede på det danske institut i Rom, hvor jeg har været nede 3 gange på nogle lange ophold. Og det opstår lidt med, at jeg er dernede på instituttet, og så føler jeg, at det skal være i Rom, det hele skal ske. Også for ligesom at have en grund til at være så længe i Rom. Men så hvis I kender Villa Borghese, så er det danske institut ligger fantastisk i den lidt anden ende af den smukke park over Rom. Og der sidder jeg så en sen aften op på deres meget, meget fine bibliotek, Kai Fisker. Det er sådan en fantastisk byggeri, vi har dernede. Der ligger mange andre akademier og institutter. Og der sidder sådan en aften nede på biblioteket og falder over nogle breve, som jeg ikke har læst før, som er mellem Skovgaard og Georgia Skov efter Lundby er død. Og det er de breve, hvor de skriver sammen, altså Skovgaard vil gerne gifte sig med Georgia. Og der er bare det med det, at Georgia jo faktisk er forelsket i Lundby. Men det er jo Lundby, der ender med at melde sig i krigen, og det gør Skovgaard ikke. Så Lundby dør, og Skovgaard bliver tilbage og gifter sig med Georgia. Og nu snakker jeg om den her, hvorfor melder Lundby sig til krigen. Måske er der bare den her helt simple årsag, at Lundby simpelthen ikke magter. Nu fornemmer vi lidt det her opgør, han har haft med Jericho. Men han simpelthen han magter ikke at have en konversation med sin anden bedste hjerteven omkring den her kvinde. Så måske kan det også bare være, at han ikke magtede den konflikt. Og så kunne han drage i krig, og så må de ligesom føre med sig, hvad det førte med sig. Men det er sådan vanvittigt rørende at læse, især det brev, Georgia skriver til Skovgaard, hvor hun endelig accepterer at gifte sig med ham. Fordi der skriver hun, at hun kommer aldrig til at elske ham, Skovgaard, som hun elskede Lundby, Johan. Men de kan godt mødes i den fælles sorg over tabet af deres nærmeste gode ven. Og det synes jeg var vanvittigt stærkt, og det var virkelig også romanstof. Og så tænker jeg sådan, at den der konflikt, der så foregår der i det sidste år af Lundbys liv, før han melder sig i krigen. Jamen altså, det måtte jeg jo også på en eller anden måde. Men det foregik jo i Danmark, og min bog foregik i Rom. Hvad skulle jeg gøre? Så jeg har på en eller anden måde skrevet Georgia Skov ind i nogle andre karakterer, blandt andet Thorvaldsens datter og hendes meget berømte brune sovs. Er det ikke så direkte måske, at de vinder med der Georgia Skov, men så er der også en konsuldatter. Men ligesom hele det der drama har jeg været nødt til at prøve at fange nogle andre karakterer. Men det er bare så vildt også, fordi at Skovgaard gør det efter Lundbys død, at han faktisk maler Lundby, der sidder og tegner og maler på forskellige malerier. Og der er det lidt specielt. Altså Skovgaard havde også det her skæg. Nu glemmer jeg faktisk, at jeg kan få det større op til jer. Altså det her kunne lige så godt være et portræt af Lundby, så det ville være sådan helt vanvittigt, hvis han faktisk havde malet sig selv som ven, der var død, og det her ægteskab faktisk kunne godt være sket mellem Johan Thomas, som endelig havde fundet en kvinde, han faktisk gerne ville have, og som også, eller det har han jo gjort før, men hvor hun virkelig også gerne ville have ham, og også ville opsøge ham. Og det siges også, at de var forlovet. Det er ikke helt bekræftet nogen steder.
Men det gør det kun endnu værre, det her med, at det er Lundby, der drager i krig, og Skovgård, der bliver hjemme. Så hvis vi nu starter her i 1848, nu tager vi nogle historiske spring, men skibet, der skal tage Lundby ned til krigen mod tyskerne, mod preusserne, nede i Sønderjylland, Nordtyskland, Slesvig, så er skibet forsinket, og Skovgård har så tid til at lave de her portrætter af de her fire våbenbrødre, der skal afsted. Og det er så Lundby, vi har heroppe. Og så har vi Carlo Dalgas, som også er dyremaler og landskabsmaler, som står lidt i skyggen af Lundby. Og han ender faktisk også med at dø i krigen. Går noget senere end Lundby, men efter noget tid. Og også for lidt at fornemme historiens vingesus, og hvilken altså kultureliten og magteliten dengang er, ikke sige mere indspist den dag i dag, men den er også meget, meget koncentreret i det her guldaldermiljø. Så vi har ligesom Carlo Dalgas, hvis bror simpelthen er den, der ender med at stå for hele hedeselskabet og dyrke heden op. Og så har vi jo ham hernede, som I måske kan lidt genkende, hvem han ligner, som er Grundtvigs søn, Svend Grundtvig. Og det er faktisk at Lundbys nærmeste ven på det tidspunkt i krigen og våbenbror. Så det er ligesom Grundtvigs søn, og det er ham, der har overtalt om Lundby til at gå i krig sammen med Højen, som har givet sit ja til det. Men så drager de ned, og der sker jo så det, at de aldrig rigtig når i kamp. De når at høre, at der er en masse tordenbrag nede ved Flensborg, men Lundbys reservebataljon når kun at være i retræte for tyskerne. Og så er det, de gør et hold herefter på retræte i 2 døgn, så gør de et hold ved Bedsted, der i dag ligger helt nede ved grænsen næsten, i Sønderjylland. Og der sker så det her, at de jo holder hvil, og nu er det her lidt andet maleri, men det viser den her geværpyramide, som der har stået på det tidspunkt. De har sat dem i pyramider, når de har gjort hold. Og så er det så, at der bliver, de skal gå i geled, og så er det, at på en eller anden måde nogen får væltet den her geværpyramide, og så skulle geværet ligesom have røget ned, og så kuglen gået af, og så skulle det rekuschere på en eller anden måde, så det røg op gennem kinden på Lundby, så det blev sådan et stort gabende sår. Der er så mange, virkelig mange, der har tænkt på, også militærhistorisk, kunne de lade sig gøre? Vil de hovedet være latte, de våben der, og kan det hovedet nå den der vinkel i forhold til, hvordan at kuglen er beskrevet og går igennem hans hoved? Og det er så sjovt for mig at sidde og se, der er den her grundhistorie om, det er sådan, han dør, Lundby. Men derfra må jeg også sige, så forstår man det her med, at det første offer i krig, det er sandheden. Fordi så begynder der alle mulige forskellige historier om, hvordan den her geværpyramide for eksempel væltede. Så det er også, hvilken historie man har lyst til at fortælle. Nogle gange er det simpelthen bare et uheld. Der er nogen, der kommer til at røre ved dem. Andre gange er det nogen fra den her udisciplinerede horde, som Grundtvig kalder dem, der leger tage fat, og så vælter den. Andre gange er det en bonde, der går forbi og sparker til dem. Og den, der har fundet på den historie, måske en, der havde noget imod bønderne. Altså alle har ligesom et mål med det, de siger. Og så er der forskellige beskrivelser. Man kan se, hvordan for eksempel H.C. Andersen får det at vide nogle dage efter, på det slot selvfølgelig, han er på i nærheden, og hvor han jo begynder at digte endnu videre om, hvordan at den her kugle, den også lige var ved at ramme en anden, der jo bare nærmest grinede. Han er også ved lide den her lumpe død, ligesom Lundby. Og han beskriver meget grafisk, sådan hvordan alt blodet sprøjter, og også nogle andre beskrivelser af tarmene flyder. Altså, ja, han, H.C. Andersen har aldrig været der, men hans fantasi har meget hurtigt været der. Ikke? Men det, der er interessant, er, hvis vi nu tænker faktisk, at Lundby havde taget sit eget liv, og vi må lige huske på, han er den her store også disciple nærmest af Kierkegaard, og jeg synes, det er lidt skummelt, at han læser Kierkegaard meget, meget intenst, og så melder han sig til krigen. Altså, min farmor har det meget, meget slemt, svært med, jeg har læst så meget Kierkegaard, fordi hun havde en kusine eller tante, der læste meget Kierkegaard og tog sit eget liv, så ligesom det er farligt. Det er farligt stof, det der. Men hvis det var selvmord, så må man også sige, så ville det selvfølgelig ikke være kommet frem, at det var selvmord. Så havde man været nødt til at lave en dækhistorie. Hvis man ville kunne se, hvordan Lundby, ikke kun gennem Kålunds fabler og børneopdragelse, men gennem det nationalromantiske, han bliver ligesom ham ikon på, hvordan et nationalikon, der maler Danmark, som vi skal se det.
Så hvis sådan en som ham, og som er nærmeste ven med Grundtvigs søn, som også er en del af det nationale projekt, havde taget sit eget liv, så var man selvfølgelig nødt til at finde på noget. Fordi hvis, altså også bare sådan rent militærstrategisk, hvis vi får at vide, når en af vores unge nationalikoner havde taget sit eget liv i stedet for at kæmpe, det ville jo sådan demotivere. Altså hele, alle gelederne, bataljoner, det ville slet ikke gå. Så hvis det havde været selvmord, måtte man finde på noget. Der sker så mange underlige ting omkring Lundbys sted, udover det her med, at han skriver i dagbogen, og så ender det med at være et vådeskud. Måske i virkeligheden, måske bare i historien. Det er stadig besynderligt. Der sker nogle andre ting, fordi de er jo på retræte for tyskerne, så de skal skynde sig at få ham begravet. Det er simpelthen en lynbegravelse. Og det de gør, det er, at de tager hen i Degnens bolig. Degnen underviser, det er egentlig også skolen på det tidspunkt. Og lægger ham ind i køkkenet, op på køkkenbordet, for at pakke ham ind. Det, der er lidt specielt, det er, at der er en unge kvinde i huset, har siden beskrevet, det her er så en historie fortalt af hendes barnebarn, tror jeg det er, som fortæller, hvordan hun dagen inden det her sker, hører hun pludselig nede i køkkenet en masse larm. Og så går hun ned, og der er så ikke nogen, men hun hører alle de her mænd, der snakker, og hun kan faktisk også lugte sveden i køkkenet for de her folk. Men der er jo ikke nogen, så det er meget mystisk. Men så et døgn efter hører hun præcis det samme igen, og så kommer der soldater ind. Så det er sådan en historie, der er lidt ude af den her verden. Vi bevæger os lidt ind i det lidt mere okulte, vil nogen måske sige, det lidt mere guddommelige. Det, der også er med det, er, at de først pakker ham ind i et lagen. Det er et simpelt lagen, de har. De har jo ikke tid til at have en kiste klar. Og så er der det, at i hvert fald i min historie, der er lidt forskelligt, hvem det er, der får lov at give Dannebrogsflaget til den her nationalhelt. Men det, der er sjovt, er, at Dannebrog på det tidspunkt er faktisk ulovligt at flage med, altså for den menige befolkning. Det er kun kongen og militæret og dem, der må flage med Dannebrog, men det er der mange, der gør alligevel. Og det bliver meget det her med så at give det her Dannebrogsflag, han skal begraves i. Det, der lidt specielt er, Lundby flere gange i sit liv har fortalt det her med, at han havde den her drøm om at blive begravet i Dannebrog. Og det ender han så med at blive, hvilket også er sådan helt, altså helt specielt, og det er faktisk det, der ender med at ske. Men så begraver de ham så her. I kan se, de andre fra bataljonen skynder sig videre, rider, når lige at hilse, men det er faktisk Carlo Dalgas, der når at lave den her lynhurtige tegning af begravelsen. Her er de heller ikke enige om, hvor mange der egentlig deltager i begravelsen. Så her må de ligesom måtte sidde og tænke, at på tegningen må det være rigtigt. Det ville være mærkeligt, hvis Dalgas havde digtet nogen til. Så det er med nogen, der også... Der er en, der hedder Lytken, som senere bliver en meget betydelig zoolog. Og det er sjovt, hvordan han lever meget længe. Så dengang skriver han i et brev, hvordan alt det her sker med, at der var ikke, kom ikke en lyd fra ham, og det var stille og roligt. Og til senere hen, hvor han så bliver interviewet, måske i Carl Madsens bog, tror jeg det er, 50-60 år senere, så er historien helt anden. Og det kan være, han husker noget andet, men detaljerne er meget, meget klare, fordi han på det her tidspunkt husker nogle andre ting, der sker. For eksempel at der var et barn, der sukkede, og nu kan jeg ikke, de her historier vikler sig lidt ind i hinanden. Men så ender det så med, at han bliver begravet dernede i bedsted, yderst ved diget, fordi altså, de kan kun lige give ham den plads, som lige er til rådighed. Der ligger han stadig den dag i dag. Men nu kommer vi så lidt tilbage til Rom, for nu er det her med, hvorfor meldte han sig, det grundspørgsmålet, i krigen, min følelse som æseltegner. Det er stadig et mysterie for mig. Men nu hvis vi prøver at gå lidt igennem de malerier, han laver der, hvor han står med at skrive dagbog efter opgøret med Jerichau. Men han bliver trods alt stadig ved med at male nogle ting. Og så det faktisk, han skriver i dagbogen, det er kun lister over ting, han ser. Det er sjovt, hvordan sådan noget kan blive lidt uhyggeligt, hvis man kender hvis man har læst hele hans dagbog, og ser, hvor inderlig han kan være, og skriver om, hvordan han har det. Og så pludselig er det kun sådan nogle lister over ting, han ser. Så altså, han ikke lavet af den bare at prøve ligesom at søge lindring ved at rende rundt på museerne.
at se en masse malerier. Og der er så det her maleri, han fremhæver, som er den fortabte søn blandt svinene. Og det vil jeg så gerne hen her på Galleri Cossini at finde, fordi Lundby beskriver, det her maleri, han altid selv har drømt om at male det her. Altså for det her frem, så vil hans liv bare være fuldendt som kunstner, og nærmest også som menneske. Og jeg kommer ind på det her, altså det er så det, jeg kan gøre, gå i hans fodspor, simpelthen i Rom, ikke? Og se, hvad er det for et maleri, han taler om? Og jeg får udstukket den her liste over hovedværkerne, og der finder jeg ud af, at det desværre ikke er på. Det havde jeg jo regnet med, fordi Lundby har sagt, det her mesterværk. Og jeg er måske lidt selv som Lundby, så er heller ikke typen, der sådan lige spørger sådan. Altså holder mig måske også lidt tilbage. Så jeg prøver bare at gå rundt og håbe på, at jeg pludselig kan finde det. Og så er der den her sal, hvor jeg pludselig på et lille skilt finder ud af, okay, det er i den her sal. Og så finder jeg så ud af, at det hænger hen på den her væg. Og jeg siger, okay, det der ligner jo ikke den fortabte søn blandt svinene. Men så finder jeg ud af, at det billede, han så har forelsket sig, det er ikke et af de her, man trods alt vil kunne se i øjenhøjde. Det hænger stadig, som det gjorde dengang. Det er det maleri heroppe. Altså, det er jo nærmest, altså det siger måske noget om den der maniske tilstand, der har været i for ligesom at få lindring og for at få hjælp i kunsten, at han har kunne få det her maleri til at blive noget, der nærmest kunne redde hele hans liv. Jeg kan ikke give en bedre gengivelse af, jeg kunne heller ikke se det bedre, hvis jeg havde været rigtig jærekav-agtig, så havde jeg bare bedt om en stige, eller hoppet derop, eller hvad ved jeg, klatret derop, men jeg er lidt mere lundby-agtig, så jeg tror jeg ikke bedt om en stige, og det tror jeg bestemt heller ikke, han gjorde dengang. Så det er sjovt, hvordan det her lille, lille billede måske taler om, han i hvert fald måske var et dårligt sted på det der tidspunkt. For det er, må man sige, lidt sygeligt, at ophæve et maleri, man slet ikke kan se, til, nu ved jeg godt, det er den fortabte søn, og der så skal vende hjem. Men stadigvæk, det, ja. Men det bliver faktisk endnu værre. Det er den fortabte søn blandt svinene. Blandt svinene? Ja. Altså bibelhistorien om søn, der rejser ud og forlader alt, men så vender hjem og bliver tilgivet. Og hvor var det, det hænger? Det hænger på Galleri Cossini, som er et ikke så kendt galleri dernede. Og alt er også på italiensk. Det gjorde det heller ikke nemmere for mig. Og det var utrolig varmt, da jeg var der. Men det bliver værre. Og det er så spændende der, fordi Lundby skriver ikke dagbog mere. Hvad er det, der er sket med ham? Er der knækket et eller andet inden hjem efter det opgør? Og så det her, man tror ikke rigtigt på, at han har malet det her billede i Rom. Altså Lundby maler kun 2 vinterbilleder i hele sit liv, ud af de 300-400 oliemalerier, man siger, han har lavet. Og så det allersidste maleri hedder faktisk Vinterlandskab uden sne, som jeg på en eller anden måde synes er poetisk. Men det ene af de 2 vinterlandskaber, han laver, er, maler han i Rom. Og man tror ikke, altså det er sindssygt at sidde og male vinterlandskab i Rom. Men der står altså, og man tror ikke på det, men der står her 45 Rom nede i hjørnet. Og det siger måske noget om, at han, hvor meget hjemlængsel han har haft. Han skriver også, det er ligesom blevet beskrevet titlen på det, det er ikke den officielle titel, men ligesom hjertet var i det vinterlige Norden. Så det her siger noget om en, vi kan jo godt kalde det en sygelig hjemvæg, fordi du sidder og maler vinterlandskaber i sydens sol. Men der er også noget andet, der måske kan, altså når jeg selv har rejst langt fra Danmark, så ligesom der kan ske noget med nationalfølelsen. Og også når Grundtvig siger det her med, at Danmark er et udvalgt folk, og paradisfloden er Susåen, og lyset kommer fra Norden. Det er skørt at sige, men følelsesmæssigt er der også en sandhed i det. Altså, for os, der er født i Danmark, så er der noget specielt ved det sted, man kommer fra. Altså, det der ligesom har sat sig i, hvordan man er blevet. Altså, ikke kun fordi man har spist mange fisk, at man så bliver, ser ud på den måde, man gør, men også noget med jorden og især sæsonerne, årstiderne, skaber os som mennesker. Så der er måske faktisk, altså i hvert fald danskerne, altså Danmark er udvalgt for danskerne. Så det her med, hvis vi skal koble det til med Mellemste Krigen, jeg forstår godt de der følelser, og også hans kystbillede, som er helt opsulmet kysten der, men man forstår følelsen af at male Danmark frem på den måde. Så når jeg sidder og skrevet romanen, har jeg også tænkt, jeg kunne da godt melde mig i krigen, for ligesom at kæmpe for det her danske, altså den der
følelse af, at det her, hvis det bare bliver mistet af tyskerne, så vil der gå noget, ikke sige guddommeligt tabt, men der vil ligesom gå noget tabt, som er noget særligt. Så langt vil jeg gerne også gå ind i det der. Ja. Ja, men vi vender tilbage netop her til moren og barnet, og som også ligner meget, han har en rød hue på. Men vi skal bare lige, hvis vi tager spørgsmål bagefter, men vi bare lige ser for os, hvordan han sidder der i Rom og maler det der helt alene, isoleret fra sine venner. Og der er jo det med det, han kan jo ikke tage hjem til Danmark endnu. Han har fået stipendie fra kongen. Han kommer til at tage meget tidligere hjem end planlagt, men han kan ikke tage hjem allerede efter et halvt år, eller efter to måneder, som det her er. Så han er ligesom nødt til at blive dernede, og han er nødt til at blive boende hos Jerichau, indtil han har penge, får næste ration for kongen, og kan flytte ind ovenpå Marstrand, som har malet maleriet nede for enden. Netop nu i det lidt religiøse spor af Jesus, hvor han flytter ind ovenpå den her tidens største maler, som Marstrand var. Men jeg vil sige, okay, det bliver næsten endnu værre, fordi Lundby, det er et af de få malerier, han laver fra Italien, som er den her oksedrift ude i kampagnen. Det er måske lidt mørkt, men det vigtige er, ud over hesten, vi skal snakke om, så er det jo den her klov, som altså Lundby sender et billede hjem og håber virkelig, at hans venner Skovgård og Højen kan sælge det for ham. Og han skriver, han ved måske godt, der er lidt med noget af det, men den der klov, den er jo genial. Altså det minder lidt om tangbunken, han bare malede den på 5 minutter, eller de her 5 sekunder, sådan meget, meget friske strøg. Og altså, der er aldrig nogen, der kan se på en klov igen, uden at tænke på Lundby-kloven. Det er sådan, altså, det kan godt være, alt andet er dårligt, men den der højre okseforklov, den vælter bare hele læsset, fordi den er genial. De skriver så tilbage til ham, at den der højre okseklov, den kan de ikke rigtig hitte, som de sagde dengang. Den kan de ikke finde på billedet. Hvad skulle der være noget særligt ved det? Og så siger Højen det her meget sjove forhold til hestene og hele Skovs, den jyske hængst, at først så han den her hest, og så tænker han de der bagben, nå, det er da spændende, sådan en italiensk hest, at den ser sådan ud, den er lidt slankere derom. Og så sagde Højen, ah okay, italiensk hest, dansk hest, så meget forskel er der ikke, det må bare være ret dårligt malet. Men til gengæld synes han, at den her hytte herovre, den var meget net lavet, som han skrev. Men ellers fik de også svært ved at sælge billedet, fordi det måske ikke var så godt. Men for at vi ligesom eskalerer nu hen mod det klimaks, så efter han har været i Rom, og det her kunne jeg desværre ikke have med i min bog, fordi jeg er meget streng i min bog i forhold til, at tingene skulle have været sket i virkeligheden. Hvilket er meget irriterende, for nogle gange vil jeg gerne have månen lidt i guldalderånd, ligesom stod over dem på det tidspunkt. Men så er jeg gået ind i kalenderen, almanakken, og se, der var ikke månen dengang, de sad og snakkede deroppe på bjerget. Så den kan ikke komme med. Så streng har jeg været. Og så det her billede kunne jeg ikke få med, men det her viser i allerhøjeste potens, hvor manisk Lundby har været på det her tidspunkt. Og vi skal også tale ind i forhold til, at han melder sig til krigen, måske fordi han er blevet den her kunstner, ligesom Jerichau, der sætter kunsten, og dermed også måske det nationale over alt andet, over det enkelte menneske. Og det er lidt forfærdeligt, fordi det er svært for mig. Nu havde jeg sagt, at jeg ikke ville kritisere Lundby igen. Men det her må man godt kalde et dårligt Lundby-maleri. Ribe Kunstmuseum har været heldige at få det. Nu er de så også puttet i magasin, kan jeg se. Men det, der er specielt, er, at Lundby, han kommer der til Firenze på vej hjem, og så ser han den her vildsvinfontæne i Firenze ved det gamle torv, og så er han simpelthen bare nødt til, han har sendt alt sit malergrej hjem, men han er bare nødt til at købe det hele igen, fordi han er nødt til at male det her, og han kan bare gøre det til det største mesterværk nogensinde. Og der er han altså i den der maniske tilstand, hvor han ligesom, hans egne evner svulmer op i ham, og måske han faktisk kan sætte sig over andre mennesker, også være rede til at slå et andet menneske ihjel. Og det, der for det første er sjovt, når man ser det her, han kalder sit største mesterværk, det er størrelsen på det. Altså det er så stort her. Det er et meget, meget lille maleri. Og altså,
de her mennesker, at jeg synes ikke rigtigt, der er liv i dem, og det er da virkelig dårligt. Skal passe på, at jeg ikke kalder et muldyr for et æsel. Men i hvert fald måske æsel og muldyr her fungerer heller ikke rigtigt. Må jeg lige spørge, er det bronzefiguren, der står i vildsvinet? Ja, det er vildsvinet. Det er det der berømte vildsvinet? Ja, nå. Som man skal hen og kysse eller røre eller et eller andet. Ja, men det står det på den plads? Ja, det er præcis det, han har malet her. Ja, også der, hvor det står nu. Ja, nå. Så der har han stået. Ja. Det er jo det sjove at rejse rundt, især i Italien er genialt at skrive en historisk roman, fordi det ligner altså sig selv, det meste af det, ikke? Det gør det virkelig. Så det er meget nemt at stå i fodsporene på ham. Men noget af det andet, sagde måske noget om, han måske godt kunne være den her soldat, der ligesom kom væk fra det der ungdommelige med, at han ikke kunne sætte sig over andre. Men så er der også det med kirkegård, og måske kom lidt ind i en distance til alting. For noget af det, han gør i sin ensomhed, det er, at han jo trods alt så kan gå hen og få lidt menneske nærvær ved at gå hen i modelskolen og sidde og tegne de her folk, der kommer ind fra oplandet, iklædt de forskellige egnsdragter. Og nu ved jeg ikke, om I kan se det nok, men der er ligesom, der er et eller andet dødt over de her mennesker. Altså det er jo meget, meget, det er også dragten, der er fokus, men der er sådan en distance til menneskene. Så for mig kan Lundby på det tidspunkt i 1848 måske også bare have været, følt sig så distanceret til alting. Måske efter at have læst Kierkegaard og ikke ligesom fundet ind i varmen i det. Men måske han bare sådan distance, bare har meldt til krigen, fordi han ikke rigtig kunne mærke livet, og gerne ville mærke noget. Og så igen, det bliver endnu værre, fordi det her berømte tidspunkt sker, hvor at nu, vi har set Lundby rejse med sin næse med Sindre, ligesom som sin rejsemarker, når han var ensom. Så sker det vanvittige, at i julebrevet, han sender hjem, så bliver de to til en, og det bliver de ved med at være derfra. Så det, man kan godt følge det, hvordan at Lundby, det ligner meget Lundby i starten, og så er næsten forskellige, men så begynder Lundby at ligne mere og mere. Næsten begynder, de begynder at ligne mere med hinanden, indtil de så er Lundby. Og det her synes jeg er meget, det er et meget sjovt julebrev, men det er også meget uhyggeligt, hvordan han skriver. Han skriver ikke som sig selv, han skriver som den her nisse, Sindre, bakketrollen, der rejser hjem for at fortælle om, hvad der sker i Rom. Og så fortæller han sådan lidt en passant, at når om der er den her ven, han har, som er røget lidt uklar med sine gode venner, men sådan er det jo, og nu skal jeg bare videre til Store Kongensgade, hvor jeg skal aflevere det her brev. Fordi den her bakketrol jo kan rejse under jorden fra Italien til Danmark på ingen tid. Så det er meget den her, når han begynder at skrive et brev gennem en nisse til sine bedste venner, så er det sådan, så har han jo sådan, altså der er en vanvittig splittelse her, eller en vanvittig distance til sig selv, måske bare, men også bare virkeligheden. Og så kommer vi tilbage til det her maleri, som Jerik har gav Lundby i fødselsdagsgave. Fordi der sker det, og det har jeg tænkt meget over, at Lundby maler sig den her bakketrold, Sindre, på bagsiden af det, og giver det tilbage til Jerik. Så det, altså det med at give en følelsesgave tilbage, det er jo et vanvittigt statement. Altså, det er en vild ting at gøre. Så det må ligesom være, nu afslutter jeg vores forhold ved at give gaven tilbage, og det gør jeg så med det her maleri på. Så hvad er det så, han har malet på den bagside, som ligesom må fortælle noget om, hvad er det for en tilstand, hvad er det, han vil sige om livet, og det er så den her bakketrold uden for hulen, uden for jættestuen, som netop har sat sig der midt mellem, altså det ydre, og altså han er ikke rigtig i hulen, han er ikke ude af hulen. Så måske der ligger den her erkendelse for Lundby, han aldrig rigtig vil finde lykken, hverken hos sig selv eller hos andre, men ligesom altid være låst i det der midterposition. For han har det altid, altså han har hele livet haft det ligesom årstiderne, siger han selv, at altså bladene bliver ved med at falde af, og så prøver han at opmuntre sig selv til, at der kommer blade på træerne igen, men de falder af igen. Så han har hele tiden det, han finder aldrig ligesom et stabilt punkt mellem tingene. Han kan ikke rigtig finde hverken lyset ind i hulen eller ude i verden. Og det, der er så interessant ved kunst,
og også for mig at skrive den her roman, det er jo, at når jeg skriver den, så ved jeg jo ikke altid lige, hvad jeg laver. Og jeg kan også pludselig, så når jeg selv læser noget, og måske når jeg læser min roman om 10 år, vil jeg forstå noget helt andet i den, som jeg ikke kan se i dag. Så det her med gennem sin kunst at arbejde lidt i det ubevidste, og have nogle erkendelser, putte dem ind i læret, som man ikke rigtig selv har haft endnu. Og det har Lundby måske faktisk haft, da han lavede Den Danske Kyst 5 år tidligere. Eller faktisk kun 2 år tidligere, end han laver det andet i Rom. Fordi der er lidt det samme, den samme erkendelse i det her, hvor han, nu står der mor og barn heroppe, helt op på skrænten, heroppe. Og så har vi så kæren hernede. Og der fortæller han om den her kære, han er som den, det skriver han i et brev til Frølik, at den har mistet det her ene hjul, så den kommer aldrig ud af pletten. Så der er et eller andet halt i ham, der gør, at noget, han kan godt leve, men kun halt. Så han mangler det andet hjul, og måske kommer det aldrig til at løbe afsted på, med 2 hjul. Og det, der er interessant, altså, han er jo bestemt ikke nogen symbolistisk maler, men det er ligesom indlaget af det her allegori, eller hvad vi kan kalde det. Men, og det er også fint nok, det med kæren. Det er også sjovt at kende det, han har puttet ind i billedet. Men det, der gør det helt ekstraordinært for mig, er, at han har puttet, herinde har han puttet mor og barn ind, som står og kigger ned på kæren. Så her står Lundby måske selv, og det er lidt indviklet, men måske er det barnet her, der står med moren og kigger ned på det voksne liv, som det kom til at se ud, og ligesom have den her erkendelse med, det gik ikke. Så det er ligesom barnet, der har haft de her forhåbninger og drømme, men egentlig kan kigge ned og se, men det gik jo ikke. Og han kommer aldrig væk fra moren. Og jeg vil også sige, for mig er det meget, meget uhyggeligt, at de står så tæt ude på skrænten allerede der. Så måske har han på en eller anden måde vidst, at der var noget, han aldrig rigtig ville finde. Finde det andet hjul, finde lykken, hvis vi kan kalde det det. Så det er det her, han har altid søgt det her. Men man kan så også sige, måske har han fundet det på en anden måde. I sin kunst, og hvad er kunst, og hvad er hans liv, det er flettet meget ind i hinanden. Men det er bare nu, at jeg har taget de her vindblæste træer med, også fordi jeg først sagde, at jeg ikke rigtig kunne lide hans landskabsmalerier, da jeg var barn. Jeg forstod dem ikke rigtigt. Men nu synes jeg, noget af det her er det allermest spændende, er sådan nogle vindblæste træer, som ligesom kan vise også hans sindstilstand, men også det med, at han hele tiden, han har hele tiden prøvet at finde det der punkt uden for årstiderne. Det, der ligesom, altså det, der er fælles for et træ, der er, står hen i snedækket eller i solskin. Altså det der, der er hævet ud over tid og sted, ud over årstiderne. Ja, altså man kan jo kalde det, om det er de højere magter, altet eller Gud, han vil finde ind til. Og det er lidt sjovt på den måde, at måske næsten kunne kalde, nu skal vi huske det her med, at det religiøse maleri dengang var noget af det fineste, og historiemaleriet. Men på en eller anden måde bliver Lundby også en religiøs maler, fordi han har den her, han har det her projekt med at prøve at indfange alt i et billede. Og for eksempel her med En Dansk Kyst, prøver han at finde, altså det hedder En Dansk Kyst, det er bare Den Danske Kyst. Og så prøver han med alle forskellige træer, der aldrig har stået deroppe i virkeligheden, prøver ligesom at indfange Danmark, hele Danmark. Og det er sådan, han arbejder også meget som ung med at lave de større malerier. Men sidenhen, og det er det, jeg synes er så fint, er hvordan, og hvor vi skal ligesom, nu snakker vi om noget, hvor vi kommer lidt ind til der, hvor han berører noget af de højere magter. Hvad er det kunsten er? Er det noget, der ligesom rører ved noget af det evige? Og måske kunne han faktisk også fange, altså hvad er det, der gør den her tankebunke til kunst? Hvad er det, der gør, jeg synes på en eller anden måde, at man godt kan sige, at evigheden lidt gemmer sig i den tankbunke, den måde, den er lavet på. Eller her bare i de her græsstrå. Hvis jeg også kender nogle Albrecht Dürers græsstrå, der synes jeg også bare, man kan fornemme hele universet være i det små. Og det sjove er så i dag, at noget af det, jeg holder allermest af ved Lundby, det er jo faktisk nogle af de her sirlige blomsterakvareller, han har lavet. Og det er også for mig, hvad er det, jeg så godt kan lide ved dem? Ja, de er pæne, de er flotte, men
Der er også et eller andet på spil. Altså det er som om, jeg kan godt se, at han har læst Kierkegaard, når han lavede det her. Og så laver han jo den her tegning med 1848 skæbnegudinden, som er uhyggeligt, fordi man ved, hvordan det ender med ham. At han 4 måneder senere jo dør, han går ind i det her år, han ikke ved, hvad skal blive til. Så på en eller anden måde, og vi bevæger os lidt i det der guddommelige, åndelige, evige, altså på en eller anden måde har Lundby måske faktisk kendt sin egen skæbne, altså ikke bevidst, men på en eller anden måde skulle det bare være sådan, at han døde ved det der vildsomme kugle. Han skulle ende med at blive begravet i Dannebrogs flag. Altså, så nu er vi inde og tale om skæbne. Det var måske bare hans skæbne, han faktisk skulle melde sig i krigen. Og sådan vil han også selv have skrevet i sin dagbøger. Det har han nærmest også gjort. Altså det med, at det er min skæbne at falde i krigen. Have den der følelse af ligesom at stigen er valgt for en. Og måske det er også nemmere for ham at have tænkt sådan, når hans liv var så svært, og måske nu, hvad der end sker, så er det ligesom alt sammen aftalt på forhånd. Ligesom hende pigen også på forhånd hørte det, der skete. Men det er svært at snakke om det her. Det er også derfor, i min roman, alt det, jeg prøver at skrive mellem linjerne, er jo ligesom det der, nu kalder jeg det så alt, at vi ender prøver at pille ved, hvad det er, kunst ligesom skal og kan gøre. Og for det ikke skal være løgn her til sidst, så bliver det endnu vildere med Lundbys skæbne, som om, at tingene bare går op i en højere enhed. Og nu det her Lundbys mor, som man har et meget, meget nært forhold til. Hun har jo 6 andre sønner, og de 7 ender jo så alle sammen med at melde sig i militær tjeneste. Og han er ligesom hendes datter lidt. Det er der også nogle andre, der beskriver ham som. Og hun er meget, meget tæt knyttet også til Lundby, og når hun rejser rundt og besøger sine andre sønner, har hun altid hans breve med sig og dagbøger, som hun læser i. Men hun har aldrig kunne tage det der lange, lange tur, har hun ikke fået taget ned til bedsted helt nede i Sønderjylland. Men nu er hun selv her ved i 1863, lige inden 64, inden det bliver krig igen, er hun simpelthen, hvis hun skal nå at se Johans grav, så er det ved at være nu. Og der er det så, at hun jo faktisk på det tidspunkt bor hos den ene søn, lige herovre har jeg lyst til at sige, nu peger jeg nok den forkerte vej, men i Nimtofte, der bor moren sammen med den ene af sønnerne. Og så på vejen ned til bedsted rejser hun først forbi Fredericia. Og det her er jo ikke noget, jeg har kunne læse direkte, men hun må regne ud, hvordan tingene var dengang i forhold til at skrive min roman. Fordi hun kommer ned til Fredericia, hvor den ene søn jo er på kasernen, og på det tidspunkt har man lavet det her monument fra Bisens monument over 1848, ånden for 48, der blev lavet, eller krigen, der jo Danmark vinder i 1849, og hvor Lundby så er blevet ansigtet. Og der er det sådan, min bog ligesom ender med, at sønnen, det er jo meget gerne hen at vise mor den her skulptur, og peger ligesom derop, kan du ikke se det, kan du ikke se det, hvem det er? Hvor til hun så bare svarer, nej, det er ikke min Johan. Så igen der, nu har jeg også selv talt Lundby helt op med Kina og Mao og skabt Danmark og alt det der, men stadigvæk må det ligesom være, at også det er kunsten. Altså, jeg kan jo sige også på et tidspunkt, ingen, før han bliver mere kynisk, ingen brændende kærlighed til kunsten uden brændende kærlighed til mennesket. Så det er også det, at udgangspunktet må ligesom være mennesket for kunsten. Så det der, Johan er ligesom kernen og alt det her udenom, og alt det, jeg også har stået og pralet med Lundby, det er virkelig ikke det, der er det centrale. Det er i hvert fald måske ikke det, at man finder lyset. Nå, men så i min roman, jeg spekulerer jo nu, men hun har jo skulle være udenfor, vi er i januar, det er koldt, og moren ender ved at blive syg her i Fredericia. Så da hun kører videre til Åbenrå, hvor den næste søn er, så er hun så syg, så hun faktisk dør. Og ja, hun når faktisk at rejse ud mod bedsted, så hun dør på vejen til graven. Og så ender det jo med, at hun faktisk bliver begravet ved siden af sin Johan. Så det går sådan helt op i en høj enhed. Den her mor, han måske aldrig rigtig kunne komme væk fra, ender med at blive begravet ved siden af ham. Og endda hun ligger her og beskytter ham ud mod diget og ud mod verden. Og det synes jeg er et smukt sted at slutte. Og måske åbne op for nogle spørgsmål, hvis I kan nå det.
ja. Når det kommer, og jeg ved ikke, om du har mig til det, eller, det gør jeg bare. Eller du selv vil gøre det, fordi så kommer det også med videre online. Så er der spørgsmål til Peter? Christian? Du siger, at Jerichau og Lundby har været, altså, de var sjælevenner, ja. Før de ligesom møder hinanden igen i Rom. Hvad er, de virker som poler, ikke? Hvad er det, der får dem til ligesom at blive venner til starten, hvis du ved det? De mødes, sjovt nok faktisk, omkring Grundtvig. Det er derude, de mødes i Frederikskirken, som det er på det tidspunkt, han er i. Og de beskriver, altså, nu har jeg også taget nogle af brevene med. Jeg ved ikke, om jeg næsten skulle prøve at finde nogle af dem. Altså, hvor de... Altså, der er jo alt det her spekulation om det har ikke kun har været altså venskabelig kærlighed mellem dem. Og de mødes omkring... Jeg ved ikke, hvor meget tid vi har tilbage, for så kunne jeg måske lige prøve at læse... For eksempel, nu læser jeg lige op herfra, hvor at han tænker tilbage på deres tid med Jerichau. Nu husker jeg, hvad Jerichau sagde, dengang vi gik alene sammen i måneskin ude på fælleden. Helt opløftet efter en af pastor Grundtvigs prædikner. Ingen ægte kærlighed til kunst, uden en brændende kærlighed til menneskeheden. Jo, Johan. Grundtvig har sgu ret. Menneske er ingen abekat, nemlig. Og først menneske, så Gud. Altså, først menneske, så kunst, ændrede Jerichau det til. Og vi indgik pakten med hinanden om, at vi aldrig ville sætte arbejde over vores venskab. Aldrig bliver en slags små mennesker, der offrer alt for kunsten, hytter sig selv og holder andre tre skridt for livet. Jeg husker min egen ord, som var det i går, nemlig Adolf. Og ligegyldigt, hvad andre udsætter os for i livet af skuffelse og sorger, vil vi huske på, at alle mennesker har deres egen hule, hvor de ensomheden træder frem, som det de i virkeligheden er, kærligheden selv. Og trods berømmelsen med Jerichau, der stadig kun er latter til overs, for Thorvaldsen, som har lavet den der, ord om, at man aldrig kommer til at føle mere end første gang, man ankommer til Nevis sted. Hvordan skulle døde sten nogensinde kunne skabe følelsernes fuldældende kulmination. Så de mødes som kunstnere, venner dengang. Men de mødes også meget af det her med, at altid mennesket først, som også lidt ender med at blive min konklusion her til sidst, med moren, der ser sin søn som skulptur. Ja. Så det er meget den der, men det er meget sødt dengang, hvordan de er så meget med at tale mennesket op, hvor de sidenhen, især Jerichau, begynder at tale kunsten over alt andet, og begynder at have de her spekulationer om, altså, nu er det noget, altså der er jo 300 sider i min bog, der ikke kom med, men jeg har blandt andet skrevet meget mere om det her, også om hvordan, at der er forskellige teorier om, hvor mange menneskeliv er for eksempel et kunstværk værd, altså, Det Sixtinske Kapel. Hvis man skulle vælge mellem et menneske skal dø, eller det skal brænde. Altså der kan nogen komme ind i den der kynisme, hvor at selvfølgelig den der kunst er jo vigtigere end meget andet. Ikke? Og man vil også, man oplever det jo faktisk selv, især jeg, når jeg går lidt for tæt på malerierne på museum, hvordan er det ligesom, kunsten er jo vigtigere end mig nærmest. Ikke? Og det... Man forstår godt, hvor man skal beskytte det, men der er ligesom det her med mennesker før kunsten, men så senere han måske udviklet til den her kynisme. Men altså de der breve, der er mellem dem, det er vild læsning. Og det er meget sødt, hvordan Lundby rejser med de der breve, for ligesom at huske på, at de har haft det der tætte forhold. Ja. Der var et spørgsmål videre, det kan være, at vi lige skulle huske at gentage det. Nå, ja. Ja, så spørgsmålet er, om han har malet sin mor, og man har skrevet om hende i dagbøgerne. Han har malet, tegnet sin mor flere gange, og det, der er lidt sjovt, er, at når han rejser ned, nu så vi den her lange skitsebog, han havde under armen. Han havde også sin stambog med, som han havde dengang. Som er lidt nutidens Facebook eller mobiltelefon, hvor man har billeder eller hårlokker af ens venner, så man ligesom ikke glemmer dem. Dengang kunne man ikke bare lige få et billede tilsendt. Og der har han jo selvfølgelig på side 1 et billede af sin mor med, ved siden af et billede af Grundtvig og Højen og sine andre venner. Og som han har skrevet i dagbogen,
der glemmer jeg så at fortælle, at han skrev det der om en vild som kugle, prik, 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 vil den bringe hjerte til ro, der lider smertelig og sår. Så til allersidst står der også, altså ikke Gud bevarer, nu kan jeg ikke huske det, men det er ligesom Gud bevarer Danmark og min moder. Så min moder er det allersidste, han skriver i sin dagbog. Og hun fylder helt vildt meget. Og det er også, det er jo så fint det forhold, men det er jo også, han ved godt selv, han snakker meget om det der med, at han er jo nødt til, der er jo nogle ting, hans mor ikke kan tilfredsstille, som han ligesom er nødt til at komme ud i den del af verden og komme ud af det bånd der. Men som han jo ikke rigtig kommer væk fra. Så de har, det der selv billede, jeg viste, hvor han ligger i hendes skød som en nisse, siger måske lidt om, hvor fint det er, men også hvor skørt det er. Ja. Flere spørgsmål? Ellers, du har... Jeg har bare lige en detalje. Du siger Bredsted. Siger du Bredsted? Det er det samme som Bredsted på tysk. Det tror jeg ikke. Bredsted er det. Bredsted. Okay. Det er omkring det husomme. Jamen det spørgsmål er, om Bredsted og Bedsted er det samme. Men det er rigtigt, det ligger ved Husum. Men det er ikke det samme. Men det er dernede, hvor de... Altså, der har også været mange forskellige navne for byer. Gennem dialekt, hvad ved jeg. Men Husum er der ved et af de steder. Altså, jeg har jo skulle bruge så meget tid også. Jeg har jo ikke kun rejst i Rom. Jeg har også rejst i Sønderjylland. Ja. Hvor jeg virkelig har... Ja, men jeg har nærmest skulle gå ud på de der marker for at prøve at forstå, hvor det var, de gik på det tidspunkt. Hvordan vejret var. Og der er det sådan nogle skøre ting, og så kan man jo der morgen, man tager afsted, virkelig bare håbe på, at nu vil jeg også have det regnvejr i dag, for så kan jeg jo meget nemmere beskrive lyset, og hvordan det er på de der sted. Og så kom jeg så ned, hvor det var totalt solskin. Det var ikke så godt. Men det, man, der har jeg virkelig... og igen sjov, hvordan der er også forskellige beskrivelser af, hvordan de vandrer rundt, soldaterne. Altså fordi man også vil dække over, hvor meget på flugt de er, så er der nogen, der har pyntet lidt på sandheden og sagt, nej, vi var samlet herovre som bataljon, hvor de i virkeligheden, har jeg så hørt fra andre kilder, de har været spredt for hver vind, for de har været totalt i panik. Også fordi de her soldater har jo været altså, meget, meget utrænet. De har gået på fælleden i København og haft 3 ugers træning. Og de finder også ud af, at fælden i København er forfærdeligt træningsterræn, fordi det faktisk, der er så mange diger dernede, det må du så vide, man har bygget i sin tid. Så de kunne jo slet ikke have det der. De troede, de kunne se det hele på lang afstand. Det kunne de slet ikke. Jeg vil for det første gerne sige tak for et rigtig godt foredrag. Det har været meget interessant. Tak. Derved så vil jeg gerne spørge dig, hvorfor du ikke nævner faren. Fordi moren har jo haft stor indflydelse på ham. Men det har faren jo på en måde også. Ja. Bare på altså det gælder drejer sig om noget helt andet. Hvorfor? Så spørgsmålet er, hvorfor faren ikke fylder mere i bogen, og moren fylder så meget. Og der, nu snakker vi igen de her grunde til, hvorfor Lundby melder sig i krigen. Det er jo også en oplagt. Jeg kan også sætte mig ind i det der med, at han har haft militært blod i årene. Altså så han har også ligesom kunne have en længsel efter at opfylde farens kæmpe drøm. Lidt ligesom nogen måske vil have 11 drenge til et fodboldhold i dag. Men han har ligesom vil have nærmest en hel bataljon, ikke? En hel deling. Og der er det med faren, at han jo også, og det beskriver noget om morforholdet, at faren jo brændte Lundbys allerførste tegninger. Det er rimelig grumt. Men der var det, moren greb ind og sagde, at du får altså ikke nogen soldat ud af ham her. Og så alligevel ender det er jo så med, at han bliver soldat. Men det, man i hvert fald kan sige om faren, og faren også fylder meget i min bog, det er, fordi han prøver at finde de der andre faderfigurer i Højen, i Grundtvig. Jeg har ikke lyst til at kalde Kierkegaard for en far, det virker faktisk allerede forkert. Men ligesom Grundtvig er en meget, altså også den her faderlige figur. Ikke? Så måske har han har lavet et meget, meget fint portræt af faren, der sidder og ryger pibe. Meget sådan henslængt. Men det har, altså han har også, han har egentlig ikke, han har ikke skrevet på den måde grimt om faren. Men det virker klart, at han har måttet søge det der faderligt andet sted. Ja.
Ja. Så spørgsmålet er lidt til genren, og hvorfor jeg har valgt, at det hele skal være, kunne være sket i virkeligheden. Og hvorfor jeg ikke har puttet en måne ind, når jeg bare vil putte en måne ind. Og det er sådan lidt min skøre måde at skrive bogen på. Også fordi jeg har haft det her personlige forhold til Lundby, siden jeg var helt ung. Så jeg har ligesom, det har ikke været nok for mig at bruge ham som figur til at sige et eller andet almen. Det håber jeg også, jeg kunne på sin vis. Men for mig har det bare været sådan, jeg har været nødt til ligesom at finde sandheden om Lundby. Og det er sådan, vi bevæger os ud i et lidt skørt felt, hvor jeg på en eller anden måde har rejst, især når jeg har rejst meget alene, så kan man jo blive lidt skør, men så har jeg rejst i Lundbys fodspor, og så nogle gange har jeg nærmest prøvet at gå og være lidt ligesom ham. Og jeg har også nogle gange ligesom følt, nu var jeg Lundby. Nu havde jeg ramt ham. Og nu havde jeg fundet ham. Fordi jeg ligesom måtte prøve at finde ud af, hvad det er, der skete dengang. Men også fordi, at når jeg læser Lundbys ting og malerier, så er det jo også fordi, han ikke selv måske har kendt, hvad det egentlig var, der skete med ham. Så det er også lidt arrogant, kunne jeg måske finde ind til noget, en erkendelse om Lundby, som han ikke selv erkendte i sin levetid. Så jeg skriver sådan lidt, altså Tit Jensen, forfatteren, var mere spiritistisk okult, simpelthen snakkede med de her historiske figurer, dronninger, hun skrev om. Ret vildt, så det har jeg slet ikke tur. Men lidt på samme måde her, jeg gerne vil prøve at finde ind til den rigtige Lundby. Og det lyder jo lidt skørt og arrogant også, men på en eller anden måde kan jeg jo måske også sige noget om Lundby, han ikke kunne sige om sig selv. Sådan er det jo lidt, at man ikke ejer den fulde sandhed om sig selv. Så derfor måtte det hele ligesom være, så det kunne være sket i virkeligheden. Og nu prøver jeg også at lave en scene, der forklarer, hvad der sker der til sidst med vådeskuddet. Og der måtte jeg ligesom, det har været meget nemmere for mig bare at skrive noget, der ikke behøver at kunne passe ind i alle de forskellige historier, men det har jeg ligesom prøvet at finde ind til. Og så må jeg sige det her med at finde ham. Der har jeg haft de her magiske momenter, hvor jeg ikke bare var skør. Fordi så har jeg tunet mig så meget ind på Lundby, at jeg på et tidspunkt har jeg skrevet i romanen, uden at have læst, har jeg skrevet, hvordan Lundby i sin selvudslettelse, der er en loppe, der har bidt ham, og så siger han ligesom, at den har mere ret til hans blod, end han selv har. Og så finder jeg ud af et brev, jeg ikke har læst, at han selv har skrevet det samme om en myg. Og så er det sådan, altså, så går jeg så højt hjem fra arbejde, fordi så har jeg ligesom ramt det. Og det samme er sket med Jerichau. Gjorde jeg præcis det samme, hvor jeg skrev, om jeg kan være typen, sådan, der siger, at alle mennesker ligesom, de topper første gang, man møder dem, og derfra går det ned ad bakke. Og der finder jeg et brev igen, præcis det samme, han har sagt. Så det er sådan sjovt at finde figurerne på den der måde at kunne få det bekræftet. Ja. Ja. Og dør i 1848. Ja. Så bliver han 30 år. Jeg undrer mig over, at alle de billeder, der ser han meget ældre ud af. Ja. Der bliver spurgt til, at han er kun 29,5, da han dør. Og han ser meget ældre ud på billederne. Og det er meget sjovt. Altså nu skal vi lige huske, at her i 1800-tallet er gennemsnitsalderen for folk, der bor i byen, er lidt over 30 år kun. Jeg tror, man tager spædbørnsdødeligheden med. På landet er den 60. Det er bare lige fordi der er så snavs inde i byerne. Det er stadig ikke helt normalt at dø, når man er der i 30'erne, og blive så gammel. Men det er så sjovt at læse om, hvordan at de beskriver sig selv som så gamle. Altså, selvom de er så unge, så beskriver de sig selv som altså sådan helt ekstremt gamle. Og især Marstrand er så slemt til det med at skrive sig selv frem som sådan en, der er så gammel. Og, altså, der er også nogen, der har spurgt, jamen, hvad er de her? De er jo kun 37 år, eller Marstrand er kun 35 år, da han skriver det der. Men det er sådan, de snakker om sig selv. Og de koketterer sådan lidt med det. Men de, altså, de er også skægget gro og prøver at gøre sig ældre. Men de opfattede sig som gamle. Men jeg vil også sige, dengang, det er jo lidt sjovt, jeg har set på National Frilandsmuseet i København, har jeg set sådan en gammel stik over menneskelivet. Og der var faktisk sådan, hvor at det går op til 50 år, og så går det så ned ad bakke ind til 100 år. Så der var faktisk en idé om de der 100 år, man skulle blive, hvilket jeg synes slet ikke bliver repræsenteret i deres måde at se på sig selv på, som om de ligesom, det hele tiden som om, at alle de der kunstnere har en forventning om, de ikke skal blive særlig gamle. Men igen, det er jo virkelig ind i kunstnermytologien. Det er også derfor,
Altså det giver jo kun noget til Lundbys kunst, må man sige, at han ligesom dør ung. Ligesom rockstjerner og Jim Morrison og alle de der, det giver noget til myterne, ikke? Og det er den, de nærmest allerede dyrker. Det handler om at se så gammel ud som overhovedet muligt. Og også være ligesom krumrykket, og det var idealet for dem, sjovt nok. Og Peter bliver rost for sit foredrag og for at vide, at det er et, der vil blive husket. Jeg kunne også lidt tilføje, for det var også noget af det, jeg som kunsthistoriker var fascineret af. Fordi jeg havde jo en bestemt opfattelse af Johan Thomas Lundby, som var meget påvirket af den her romantiske historie omkring den tidlige død. Meget omkring landskabet og selvspejlingen ind i det. Og hvor du faktisk både med bogen og foredraget i dag også har udfoldet det her med altså at få mennesket ind. Fordi der er ingen tvivl om, at både højen og kunsthistorien bagefter har haft det svært med alle nisserne. Vi har haft det svært med dyremaleriet, det som var lidt lavest i genrehierarkiet, fordi det ikke passede ind i historien. Så det med, at du faktisk arbejder så lidt med landskabet, men tager de andre sider med, det har i hvert fald hos mig bidraget til et meget, meget mere facetteret blik af Lundby. Så det skal du i hvert fald have tak for på mine vegne. Og tiden er ved at være gået, så jeg vil også bare sige tusind tak til jer alle, fordi I har været med her i aften. Og jeg kunne lige nævne, jeg kunne sagtens gøre reklame for andre arrangementer, men jeg vil nævne, at og der kommer andre inden da, men den 20. april, så kommer der fokus ikke på den gamle Jerichau, men på den tragiske historie om den unge Jerichau, Jens Adolf Jerichau, barnebarn til den gamle, præcis, ja, som skyder sig selv som et par 20 år i Paris, og det er det er Michael Wivel, der kommer for at fortælle om sin bog om Jens Adolf Jerichau, den yngre. Og det bliver sandsynligvis i den tid, måske nede i den store sal, så vi håber, at covid tillader, at vi kan samles flere på den tid. Så den 20. april, og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, Peter. Det har været spændende, og skal vi ikke give ham en hånd? Tak.